Hej og velkommen til minmave.dk spørger jordmoren. Jeg hedder Maja Gulkø Wesselhoff, og jeg er redaktør her på minmave.dk. Og et stort velkommen til dig, privatjordmor Stine Rosvald. Tak. Du skal besvare de spørgsmål, som brugerne på minmave.dk har sendt til os til det her afsnit. Og jeg tænker bare, at vi går i gang med det første. Yes, jeg glæder mig. Det første spørgsmål er fra Mette, der har stillet os et spørgsmål inde på Facebook. Og Mette, hun skriver, hej med jer. Hvad vil det egentlig sige, når man får taget vandet, og hvad sker der? Hvad har det betydning for fødselsforløbet? Og er det en god idé at få taget sit vand, hvis man for eksempel har haft vejer i 12 timer, og der ikke rigtig er sket noget yderligere end vejer? Mm. Ja, men først og fremmest, hvad er det, der sker? Inde i livmoderen, der har man barnet liggende, og rundt om barnet ligger der de her fosterhinder, med vand indeni. Så man har i virkeligheden sin egen lille lukkede swimmingpool derinde, hvor at fosterhinderne er lukket hele vejen rundt. Der er altså ikke noget afløb, og det er ikke meningen, at vandet skal løbe ud i løbet af graviditeten. Det er et lukket system. Barnet drikker af vandet, tisser ud i vandet, og moderkagen er med til at rense det her vand. Så barnet ligger inde i det her vand. Og når man tager vandet, så gør man det, at man med jordmoren gør det, at hun med fingrene går op igennem skeden op og rører op ved fosterhinderne, og så har man simpelthen sådan et plastikredskab, en engangsdims, der er beregnet til at tage vandet med, som ligner lidt en hæklenål, en lang stang med sådan en lille krog, der peger tilbage, så man står ikke bare sådan og krasser direkte op i barnets hoved, men man kan få fat i de her fosterhinder op gennem skeden, få prikket et lille hul i dem, og så løber vandet ud fuldstændig, som hvis der naturligt var kommet vandafgang, hvor der et eller andet sted på de her fosterhinder kommer et lille hul, og så risler vandet ud. Når vi tager vandet, så laver vi altid hullet lige ned over udgangen, lige over barnets hoved, eller numse, hvis den ligger med numsen først. Og det er altså der, vandet så løber fra. Samtidig oplever man, at man har sådan en lille vandballon nede foran barnets hoved, og når vi prikker hul på den, så plask, så kommer der en masse vand. Men så sker der som regel det, at barnets hoved, det synker ned og rammer livmorhalsen eller livmormund, og simpelthen lukker af. Og så er det kun, når barnet lige står og vipper sit hoved lidt derinde, at der så sjatter lidt vand ved siden af. Så man kan sagtens opleve, at vandet er gået i et plask, og så er der tørt. Mm. Simpelthen fordi hovedet står som sådan en prop og lukker af. Det er helt normalt. Det er også helt normalt, når vi tager vandet, at vi næsten ikke ser noget vand. Hvis fosterhinderne ligger fuldstændig glat hen over barnets hoved, jamen, så er der ikke noget, der kan plaske. Så må man vente på, at barnet vipper lidt med sit hoved og lukker et lille skvæt forbi fra den ene side og den anden side. Okay. Så det er egentlig sådan, det er, når vandet bliver taget. Og når barnets hoved dumper ned og står og rører helt sådan fysisk ved livmormunden, så sker der det, at når veerne presser barnet nedad, jamen så åbner livmormunden sig som regel lidt hurtigere, for den bliver simpelthen trykket hårdere på, når det er barnets hoved, frem for den der vandballon, der står og skubber. Så der sker sådan en helt mekanisk forskel. Og det er også derfor, at man nogle gange vælger at tage vandet, hvis det er gået langsomt, eller hvis fødselsforløbet er gået i stå, eller det har taget farten af. Og det er altid en individuel vurdering. Man kan ikke sige, at fordi man har haft vejer i 12 timer, og ikke er nået til et bestemt punkt, at så skal man bare have taget vandet. Det vil altid være noget, som jordmoren vurderer helt individuelt i det enkelte forløb, hvornår det giver mening, og hvornår det ikke giver mening. Mm. Men man kan ikke sige, at vandet skal være gået, for man kan føde. Der er, og dem er der længe imellem, men der er altså nogle børn, som bliver født med fosterhinderne fuldstændig ned foran ansigtet. Man kan se vandet inde i. Der er nogle fantastiske film, som man kan lede efter på YouTube. Man kalder det på dansk at blive født i sejrskjorten, når man har de der fosterhinder, der er helt intakte, og man har vandet derinde bag. Og når barnet så er kommet ud, jamen så åbner man fosterhinderne, lukker vandet ud, og barnet begynder først at trække vejret, når det bliver ramt af den kolde luft i sit ansigt. Så det er ikke farligt, at barnet kommer ud med vand foran, ligesom det heller ikke er farligt med en vandfødsel, hvor barnet bliver født nede i badekar. Først når barnet kommer op over vandspejlet og mærker den her kolde luft i ansigtet, at man opdager, at man er blevet født, og man begynder at trække vejret. Fantastisk. Det er også derfor, at nogle gange, når en baby ikke rigtig vil gå i gang med at trække vejret umiddelbart efter fødslen, man knubber dem på ryggen, og man synes ikke, den der vejrtrækningsrefleks, den kommer, så tager man simpelthen baby, og så lige ansigtet skal jeg love for, de opdager. Velkommen til verden. Nu er du blevet født. Velkommen til. Vejrtrækningsrefleksen går i gang, og så skal man nok stoppe med at puste mere i ansigtet.
Meget interessant. Så det er det, der egentlig sker, når man tager vandet. Det er den der mekaniske forskel af, at hovedet rammer livmormunden lidt kraftigere. Okay. Nu nævnte du, at på hinden, hvis vandet går af sig selv, at det er på grund af en lille rift. Mm. Hvad forårsager den rift? Er det barnet, der kan forårsage at selv ødelægge hinderne? Eller hvad er det, der sker, når nu vandet sådan går af sig selv? Det er et super godt spørgsmål, og det er jo ikke noget, vi faktisk på den måde kan undersøge. Vi har ikke et lille kamera til at ligge inde i livmoderen og filme, hvad der sker. Desværre. Så man kan sige, at vi ved det ikke, men vi ved, at det sandsynligvis er babys bevægelse. Okay. Og at de her fosterhinder, som er sådan seje og stærke, de bliver mere og mere sprøde og tynde, jo tættere man kommer på fødselstidspunktet. Mm. Og at der simpelthen kommer en lille rift i dem, fordi de får et skrøbeligt sted. Ja. Vi ved også, at hvis man har nogle kraftige infektioner i graviditeten, nogle forskellige bestemte typer, så kan det være det, der er årsagen til, at vandet går, inden vejerne starter. Men det er jo altså i omkring 15% af alle fødsler, at vandet går først, og så i 85% af alle fødsler, der har man vejer først. Mm. Så man kan sige, at der er ikke noget unormalt i, at vandet går først. Det sker for mange, men for de fleste kommer der vejer først. Mm. Tak for svaret, Stine. Værsgo. Det næste spørgsmål er fra en af vores brugere, der hedder Kaja, og hun har skrevet til os på vores support mail. Det er et langt spørgsmål, så det kræver sikkert også et langt svar. Her kommer spørgsmålet. Kaja har været til jordmor, hvor jordmoren mærkede på hendes mave om, hvor stor hendes livmor var. Jordmoren sagde, at hendes datter lå højt, og Kaja er andengangs gravid, og livmoren svarer til en, der er i uge 32-34, men Kaja er kun i uge 24. Kaja glemte så at spørge hendes jordmor, om det er normalt, og hvad hun kan gøre for at mindske æggehvidestofferne af hendes krop, da hun netop har taget en urintest, der viste æggehvidestoffer. Hun ved, at hun skal have taget blodprøver hos sin egen læge, men hun glemte at spørge, om der er noget, hun kan gøre mod de her æggehvidestoffer. Hun spiser en masse grøntsager, hun spiser næsten ikke kød, da hun har meget svær graviditetskvalme, som hun også får medicin imod. Hun skriver, at hun spiser masser af fisk hver uge, og hvis hun ikke får så meget fisk, så tager hun fiskeoliepiller. Hun tager ikke jern eller vitaminpiller, da det får hende til at kaste op også. I hendes første graviditet var der ikke noget, men hun føler, at i hendes anden graviditet, nu her, der er hun ramt af alt, hvad hun kan blive ramt af. Hun har svær graviditetskvalme, hun har bækkenløsning, og nu har hun så også begyndende svangerskabsforgiftning. Hun skal lave en glukosebelastningstest, da hun skriver, at der ligger sukkersyge i hendes familie, og graviditetssukkersyge. Og derudover har hun fået en masse velmenende gode råd fra andre gravide, men de her råd, de modstrider bare hinanden. Nogle siger, at Kaja skal motionere, andre siger, hun ikke skal. Nogle siger, hun skal spise mere kød, andre siger, hun ikke må spise kød. Og så igen, hun har svær graviditetskvalme. Nogle siger, hun skal være sengeliggende i forhold til hendes bækkenløsning, og andre siger, hun godt må motionere lidt. Så Kaja, hun er meget i tvivl om, hvad hun egentlig skal gøre, men altså primært, om der er noget, hun kan gøre for at mindske æggehvidestofferne i forhold til svangerskabsforgiftningen. Ja, jeg tænker, vi starter med det første, det her med, at hun er i uge 24, og jordmoren har lagt hænderne på maven og sagt, det her, det svarer til, at du er 8-10 uger længere henne. Og det er sådan, at når man kommer til et jordmortjek, så vil langt de fleste af os måle med et sådan fuldstændig klassisk centimetermål, hvor vi simpelthen måler fra nede på kønsbenet og hele vejen op til toppen af livmoren. Og som tommelfingerregel, så er man lige så mange centimeter, som man er uger henne, plus minus 2. Så i uge 24 vil man forvente sådan 2, 3, 4, 5, 26 centimeter, og i virkeligheden er der blevet målt en 2, 34 centimeter. Nogle gange sker der det, at man måler, der måler vi jo livmoren og mængden af fostervand og størrelsen på babyen, men vi måler altså også laget af fedt på kroppen. Mm. Så hvis man er en stor dame, så vil man selvfølgelig ligge højere. Helt uundgåeligt, og det vil man gøre hver gang man er til jordmor, og derfor så kan vi følge, hvordan målet vokser, og ikke så meget det specifikke tal. Ja. Så man kan sige, hvis jordmoren har kigget på Kaja og har tænkt, ja, men du har også et BMI på måske 35, og du har rigtig meget fedt ved rundt om maven, så kan hun egentlig godt have målt 8-10 cm for meget, ja,
Og alligevel tænke, men når jeg mærker på din livmor, så føles den helt rigtig. Mm. Nu skriver jeg tal på din vandrejournal, som måske føles lidt vildt, mm. men når du kommer igen om 4 uger i 28, så skal det gerne være vokset cirka 4 cm. Så hvis det er steget fra 32 til 36, fra uge 24 til uge 28, så er der en normal udvikling fra gang til gang, selvom tallet i sig selv ligger højt. Så siger Kaja faktisk også, at hendes baby er vurderet til at ligge højt. Og vi ved, at det her centimetermål det ofte falder i slutningen af graviditeten, når barnet borer sit hoved ned i bækkenet og sætter sig klar til fødsel. Der falder det ofte 2-3-4 cm. Man kan pludselig trække vejret igen. Der er plads til mad i mavesækken. Så man kan sige, at det er egentlig naturligt i uge 24, særligt som andengangsgravid, hvor livmoderen hurtigere vokser, at man bare fylder lidt mere, og man har en baby, der ligger højt, der er god plads derinde. Så som udgangspunkt er det ikke nødvendigvis noget, man skal bekymre sig for. Og jeg tænker, at Kajas jordmor har siddet lige præcis der og lavet det mål og lavet den vurdering og forholdt sig til, om det føles som om, at det er mere af Kaja, eller om det er mere af baby, om det er mere af fosterværn. Man kan sige, at i gamle dage, hvor vi ikke alle sammen gik til en scanning i uge 12 og igen i uge 20, så var det samtidig sådan her, at man fandt tvillinger. Okay. Fordi, hov, du er da noget stor, ja. Hvor mange børn er der egentlig herinde. Men man kan altså også finde, at der er for meget fostervand, når man måler det her store mål. Men jeg er egentlig rimelig tryg ved, at Kajas jordmor må have vurderet, at det her var godt og fair. For ellers så ville det første, man gør, er simpelthen at booke en scanning. Derover, hvor man alligevel har været i uge 12 og uge 20, så bliver man sendt en tur mere over for kigget og set, hvad er det, der sker herinde, er her for meget fostervand. Eller hvis Kaja slet ikke har været scannet, kunne svaret jo også være, hov, du er i virkeligheden meget længere henne i din graviditet. Den her baby er bare stor. Mm. Du er slet ikke i uge 24. Du er måske i uge 32 haft uregelmæssige menstruationer, eller vidste faktisk ikke lige præcis datoen for sidste menstruation, da man fik lavet vandrejournalen. Så der er en masse, hvad skal man sige, uklarheder i, hvad det lige præcis er for Kaja. Hvis du sidder derhjemme, Kaja, og tænker, men jeg er jo slank, så handler det jo ikke om, at du har masser af fedtvæv. Det var bare en mulig forklaringsmodel. Man siger, så det er jo ikke, jeg kan jo ikke se dig, så jeg ved jo ikke, hvad det gode gæt er. Mm. Men det er altså helt normalt som andengangsgravid med en baby, der ligger højt, og har et centimetertal, der ligger lidt højere. Vi går jo også ind med hænderne og mærker. Det gør vi ikke i uge 24, men fra uge 28 mærker vi på selve baby, og ikke bare centimetermålet hen over maven for at vurdere, har baby den størrelse, som baby skal have. Ja. Så er der det her med æggehvidstoffer. Ja. Og Kaja skriver, at hun er i gang med at begynde at udvikle svangerskabsforgiftning, og hun er også henvist til at få taget nogle blodprøver, som er den næste måde, man undersøger, er der noget svangerskabsforgiftning, eller er der ikke? For man kan sagtens have protein i sin urin, som er en fejlmåling, som handler om, at ens udflåd er kommet med i urinprøven. Og hvis man har udflåd, det er der rigtig mange, særligt højgravide damer, der har, især i slutningen af graviditeten. Ja, og det næste, det her med at have protein i urinen og begyndende svangerskabsforgiftning, det er jo noget, som man ser hos en hel del gravide. Det er ikke så tit, man ser det allerede i uge 24, men der er mange gravide, som har protein i urinen. Og det næste, man gør for at finde ud af, er det her svangerskabsforgiftning, eller er det protein af en anden årsag, jamen det er at få taget de her blodprøver, som Kaja også fortæller, at dem skal hun have taget. Det er der styr på, og det er ligesom sat i gang. Nogle gange oplever vi, at gravide har protein i deres urin, simpelthen fordi, at der drypper en lille smule udflåd fra skeden med ned i urinprøven. Og det udflåd, man har i skeden, det er proteinholdigt, så når man laver den her urinstik, så tager den op, så slår den ud for protein. Okay. Så en måde, man kan slippe for at få de her fejlmålinger, det er, at når man skal lave en urinprøve, lige tage noget toiletpapir, putte lidt vand på, vask sig godt af for neden, skyde et lille skud tis ned i toilettet, og så tis i koppen. Og så tis færdig i toilettet. Mm. Så vil man fjerne den her fejlkilde af, at der kommer udflåd med ned. Og det kan jo godt være for Kajas vedkommende, at det er bare udflåden, man har fundet. Ja. Men hvis man har protein i sin urin, som ikke kommer alle mulige andre steder frem, som simpelthen handler om, at ens nyrer, de ikke filtrerer proteinen fra og beholder den i kroppen, men får sendt den med ned igennem systemet og ud i urinen, og man har forhøjet blodtryk, jamen så er det de to ting, der gør, at man kan have en eller anden grad af svangerskabsforgiftning. Mm. Og det kommer fra nogle helt milde tilfælde til nogle rigtig voldsomme og
potentielt dødelige tilfælde for både mor og barn. Så man kan sige, at det er derfor, at man hver evig freaking eneste gang får målt sit skide blodtryk og skal tisse i den der latterlige kop, hvor man tænker, hvorfor skal jeg dog det? Jamen det skal du, fordi vi skal finde den svangerskabsforgiftning, inden den når at blive så voldsom, at den koster dit barns liv eller dit liv. Ja. Så der er virkelig mening med galskaben, selvom man godt kan tænke, hvorfor er det, at jeg skal det? Mm. Jamen, hvis du ikke fejler noget, fedt. Hvis du fejler noget, fedt, vi opdagede det. Ja. Det er det, der er udgangspunktet. Ja. Og det her protein, som kommer ned i ens urin, fordi nyrerne ikke kan finde ud af at holde det tilbage, det er jo i virkeligheden det, som Kaja spørger til. Kan hun selv gøre noget for, at nyrerne bliver bedre til at holde proteinen tilbage? Og nej, det kan du ikke. Der er simpelthen ikke noget at stille op. Det er ikke vigtigt, om du motionerer eller er sengeliggende. Det er ikke vigtigt, om du spiser grøntsager eller kød. Det er vigtigt, at vi får fulgt dig og fulgt den udvikling, der er på, hvor meget protein der kommer. Men du kan ikke med din kost og din væremåde få kroppen til ikke at have svangerskabsforgiftning og få nyrerne til at beholde proteinen i kroppen. Så det kan godt være, at du har fået alle mulige råd omkring det her med at holde æggehvidestofferne tilbage, men der er ikke noget at gøre. Du må simpelthen, ja, lad dig følge, gå til din kontrol og få lavet din jordmortjek, få taget dine blodprøver, og lad os følge dig, eller lad hospitalsystemet, som jo allerede har hånd i hanke med dig, følge dig, og det er det, du kan gøre. Gå til din tjek, sådan så at man får styr på udviklingen af det. Samtidig er der behov for medicinsk behandling af et forhøjet blodtryk, men det er sjældent, man sådan decideret behandler det her protein i urinen, for vi ved, at den perfekte behandling er en fødsel, og i uge 24 er det bare alt for tidligt. Ja. Så heldigvis kan man sige, at der ikke er noget, der tyder på, at Kaja har meget svær grad af svangerskabsforgiftning, i hvert fald ikke endnu. Ja. Så lige nu, der ligger baby derinde og skal have lov til at vokse, og gerne i rigtig mange uger endnu, ja. Allerhelst næsten 4 måneder endnu. Og det er derfor, man bliver fuldt så tæt for at time, hvornår kan kroppen ikke længere holde til svangerskabsforgiftning. Og nogen har lidt svangerskabsforgiftning, som bliver ved med at være lidt. Og nogen har lidt svangerskabsforgiftning, og så stiger det bare, det bliver værre og værre og værre. Så derfor så går man til de her tjek for at finde ud af, jamen, hvad er det individuelle forløb i Kajas krop? Hvordan reagerer Kajas krop på den her svangerskabsforgiftning? Hvad sker der for hende, så hun kan få lagt en plan, der passer til hende? Så man kan heller ikke sige noget generelt om, hvordan det her kommer til at ende. Og man kan heller ikke sige noget om, jamen, hvad skal andre så regne med? Man kan heller ikke, Kaja kan heller ikke sådan spejle sig i andres forløb. Det kan man bagefter, når man sidder og udveksler historier om, hvordan det gik. Ja. Nå! Ej, skulle du have kejsersnit i uge 32, fordi I var ved at dø? Nå, ej, det skulle jeg slet ikke. Mit startede ellers også i uge 24. Så man kan sige, man kan selvfølgelig dele historier bagefter, men alt det, du læser, du kan ikke regne med, at fordi nogle andre har haft behov for én ting, så får du behov for det. Og der er i virkeligheden mange i den her situation, som får fødslen sat i gang stille og roligt med enten medicin eller ved at få taget vandet i uge 38, 39, måske endda først på terminsdagen, alt efter hvordan forløbet bliver. Så man kan ikke gøre noget for at holde sine æggehvidestoffer tilbage i kroppen, men man kan følge sine kontroller, sådan så at der bliver lagt en rigtig plan for Kaja. Og så snakker Kaja også om det her med at have svær graviditetskvalme, og endda så voldsom kvalme, at man får kvalmestillende medicin. Det er bestemt ikke alle, der gør det. Og det betyder selvfølgelig noget for, hvad man kan overskue at spise, hvad man kan overskue at drikke, hvad for nogle tabletter man kan putte i sin krop, og hvad for nogle ting, der får en til at kaste op. Og hvis man i uge 24 har tabt sig, og man stadig ligger under sin udgangsvægt, altså så man lige nu i uge 24 vejer mindre, end man gjorde, da man blev gravid, ja. Så handler det rigtig meget om at få kalorier i kroppen, sådan så man har nogle kalorier at bygge en baby af. Og så er det ikke så pokkers vigtigt, om det er gulerødder eller chokolademus. Så handler det om, hvad du kan lide at spise. Og der er nogen, der synes, oliven er fantastisk, at de tager kvalmen, og der er nogen, der sikkert sidder derude og brækker sig, og jeg har hørt mig sige, det er bare tanken om oliven. Så ja, der kommer masser af gode råd fra andre gravide, men du kan ikke bruge dem til noget. Du bliver nødt til at mærke efter, hvad har jeg lyst til, hvad vil min smagsløg have? Ja. Og hvis man stadigvæk ligger under sin udgangsvægt i uge 24, så er det det, der skal guide en. Så skal man ikke tænke på sin vitaminpiller, man skal ikke tænke på sin jerntablet, man skal ikke gå og slå sig selv i hovedet med dårlig samvittighed. Der handler det virkelig om at få nogle kalorier indenbords. Og så er det det. Langt de fleste kvinder i Danmark er i ret god fodertilstand, når de bliver gravide.
Vi lider ikke mangler, og vi får grøntsager året rundt. Så man kan sige, sandsynligvis har Kaja et rigtig godt udgangspunkt. Masser af gode næringsstoffer i kroppen at tære på. Ja. Og lige så snart hun er født, forsvinder kvalmen. For det er hormonerne, det er graviditeten, der gør det. Så ligesom svangerskabsforgiftning, der er kur under føde, det er det også med svær graviditetskvalme. Men for nogen fortsætter kvalmen altså langt forbi uge 12 og helt frem til man føder. Og det er enormt invaliderende. Og der er rigtig mange, som ikke forstår en. Åh, du kan da bare tage dig sammen og gå nogle lange ture og spise nogle grøntsager, så skal det nok blive godt. Det kan man ikke, hvis man har så svær kvalme, at man stort set er sengeliggende. Der er også nogen, der bliver indlagt og får lagt et drop i hånden, og simpelthen skal have væske ind, fordi man bliver så dehydreret af, at kroppen kaster alt op. Fuldstændig lige meget, hvad man fodrer den med, så skal det bare ud. Ja. Modsat kan man sige, at hvis Kaja håndterer sin kvalme ved at spise rigtig meget, og nu måske allerede ligger 10-12 kilo over sin udgangsvægt, så kan man sige, jamen, så får du kalorier nok. Og så skal du tænke på at få spist noget, der er sundt og nærende. Og igen, hvis du kaster op af de skide vitaminpiller, uanset hvornår på døgnet du tager dem, uanset om du tager dem på fuld mave eller tom mave, så stop med at slå dig selv oven i hovedet. Så lykkedes det ikke for dig. Så fokuser på masser af de grønne grøntsager, som har et højt jernindhold. Fokuser på at få spist sundt og varieret, så godt som det er muligt, mens du samtidig tager hensyn til din kvalme. Men selvfølgelig, hvis man samler rigtig mange graviditetskilo op i løbet af sin graviditet, så har man rigtig, rigtig mange kilo, man skal af med bagefter. Og vi ved, at det er en af kilderne til et livsvarigt forhøjet vægt, som jo øger risikoen for hjertekarsygdom, for kræft og for alt muligt andet. Skidt og møg, som man i hvert fald ikke har lyst til at have, hverken når man er nybagt mor eller når man er nybagt mormor. Så man kan sige, ja, hvis der ryger mange kilo på, så tænk på at spise sundt så godt du kan, og fokuser på at komme af med de kilo, når din amning er veletableret. Ikke på dag 1 efter fødslen. Når der er styr på amningen. Ja. Og man kan sige, Kaja har jo også fortalt, at hun skal ind og have lavet den her sukkersygetest. Så hvis hun er en af dem, der tager mange kilo på, jamen så er der større risiko for, at sukkersygetesten bonger ud og viser, at hun faktisk har graviditetssukkersyg. Ja. Jeg tror, vi kom rundt om alle delpunkterne her. Godt. Ellers må Kaja jo skrive ind i det. Ja, det er du meget velkommen til. Men altså, rigtig god bedring med det hele, Kaja, og held og lykke med resten af graviditeten. Ja. Det næste spørgsmål er fra en af vores brugere, der hedder Maria, og hun har spurgt os inde på Facebook. Maria spørger om en lotusfødsel. Om der er nogen sundhedsmæssig fordel for baby ved at have en lotusfødsel. Ja, og en lotusfødsel, ja. Det er jo det her med, at man føder barnet, man føder moderkagen, og så klipper man ikke navlestrengen. Så venter man på, man kan sige, når man har klippet navlestrengen, så venter man på, at den her navlestump, den falder af, den der er tilbage. Og med en lotusfødsel, så venter man jo også på, at stumpen falder af fra kroppen, men for enden af stumpen sidder så resten af navlestrengen og moderkagen. Og man, så vidt jeg er informeret, så sørger man for, at moderkagen ligesom bliver saltet, og den ligger i nogle urter og bliver båret rundt i en lille stofpose, sådan så at forrådnelsesprocessen i moderkagen ikke sådan tager fuldstændig over lugtmæssigt i ens hjem. Nej, jeg kender ikke til nogen sundhedsmæssige fordele af en lotusfødsel, som er der, hvor man simpelthen går hele vejen og venter på, at navlestrengen, navlestumpen falder af barnet med hele moderkagen. Men når vi taler om, hvornår man skal klippe navlestrengen, så er der stor forskel på, om navlestrengen bliver klippet lige umiddelbart efter barnet er født, eller man venter på, at blodet får lov at pulsere, for der er stadigvæk pulsation i navlestrengen, når moderkagen ikke er født endnu. Så man kan sige, i graviditetstilstanden, der er barnets hjertesystem helt anderledes. Der bliver ikke sådan særlig meget blod ud til lungerne, for det er ikke lungerne, der skal putte ild i. Lungerne ligger jo derinde i vandboblen sammen med babyen. Der bliver til gengæld skubbet rigtig meget blod gennem navlestrengene over i moderkagen. Det er faktisk sådan, at cirka en tredjedel af barnets blod ligger i navlestrengen og i moderkagen. To tredjedele ligger over i barnet. Det svarer i virkeligheden til, at et voksen menneske har 1,5 liter blod liggende i et system uden for kroppen. Og det betyder, at i det øjeblik, barnet bliver født, hvis man så klipper navlestrengen, så svarer det til lige at få tappet 1,5 liter blod, når man i øvrigt er nyfødt. Man skal lære at trække vejret, man skal i gang med at blive ammet. Der har man ikke brug for at miste en tredjedel af sit blodvolumen. Der har man virkelig brug for at få det med. Så det er egentlig rigtig vigtigt at time, at man venter med at klippe navlestrengen, til det her blod har fået lov at pulsere over.
Og man kan simpelthen se det på navlestrengen. Den er tyk og kraftig og spændstig. Den føles lidt som vingummi på det her tidspunkt. Man kan ikke sådan rigtig klemme den flad. Ja. Og den er sådan helt blå, og man kan tit tydeligt se blodkarrene i den. Når der er gået måske 3 eller 5 eller 8 eller 12 minutter, alt efter hvor hurtigt processen går, så har man sådan en helt tynd hvid regnorm liggende. Og den tynde hvid regnorm, det er et perfekt signal om, at nu skal vi klippe. Jeg kan ikke på nogen videnskabelig, faglig måde sige, at der er nogen sundhedsmæssige fordele i så at vente med at klippe, når man først har den der regnorme navlestreng efter en 5, 8, 12 minutter. Det er fuldstændig individuelt, hvor lang tid der går, før en navlestreng stopper med at pulsere. Mm. Og det er faktisk noget nyt. Tro det eller lad være. Da fødslerne flyttede ind på hospitalerne i slutningen af 60'erne og igennem 70'erne og op i 80'erne, så begyndte man at afnavle tidligt, altså sætte klemmer på navlestrengen og klippe navlestrengen, okay, inden den var pulseret færdig. Dengang man bare fødte derhjemme, så havde man jo ikke noget hastværk. Nej. Der landede baby på mors bryst, og så, nå ja, den skal vi da have klippet på et tidspunkt, men det var ikke det første, der blev gjort. Mm. Men det har fulgt med i den her hospitalisering, at man har klippet navlestrengen rigtig tidligt på børn. Man kan sige, at jeg startede på jordmorskolen for tælle og regne lidt mere end 10 år siden. Og i mine første praktikperioder, der blev jeg lært op i at klippe navlestrengen med det samme. No. Så det er inden for de sidste ganske få år, at der er begyndt at ske en forskydning imod den her viden om, hov, hvad er det egentlig, vi har gjort ved alle de her børn? Mm. Hvorfor har vi ikke ventet med at klippe navlestrengen? Og nu er der flere og flere jordmødre, der er opmærksomme på at vente, men det er stadigvæk ikke alle jordmødre, der er det. Forandringer på store hospitaler går altid langsomt. Jeg ved for eksempel, at Rigshospitalet i København, de har gjort det til en praksis, at her der venter vi med at klippe navlestrengen. Vi venter længe. Mm. Men det er jo noget, man så som sygehus har besluttet, sådan er det hos os. Så der er stor forskel ud over landet, fra afdeling til afdeling. Så det er en af de ting, hvis man alligevel skriver en ønskeseddel til sin fødsel, skriv endelig på, jeg vil gerne have, du venter med at klippe navlestrengen, til der ikke pulserer mere blod i den, eller til den er tynd og hvid og regnormagtig, eller sådan noget i den. Du får det skrevet på ønskesedlen, og det er hver gang, jeg holder fødselsforberedelseskursus, så er det også noget, jeg har med, og jeg viser billeder af, hvordan ser den her navlestreng ud på de forskellige stadier. Det er super vigtigt, at en baby ikke bare lige får snuppet en tredjedel af sit blod. Ja, for søren. Så lad den endelig pulsere færdig. Ja. Okay. Tak for det, Stine. Værsgo. Det næste spørgsmål er fra en af vores brugere, der hedder Mie, og hun har skrevet til os på Instagram. Og Mie, hun spørger. Hun er gravid i anden trimester. Og hun skriver, jeg er nu indehaveren af flere sorte hår på min mave, der ikke har været der før. Hvorfor får man denne her ekstra pels, når man er gravid, og går det væk igen? Ja, det er jo et spørgsmål, som der sikkert er rigtig mange af jer, der sidder ude med. Man oplever i graviditeten at få mere pigmentering, altså at man får måske lidt flere fregner. Mm. Ikke kun i kinderne, men det kan være på armene, på benene, ned over kroppen. Og man oplever, at brystvorterne bliver mere mørkebrune, hvor de måske har været helt lyserøde og lysebrune, så får de mere og mere farve. Og der er også rigtig mange, der har det her, man kalder linea alba, som er en mørk streg ned fra kønsbenet og lige op over maven op til navlen. Mm. Hvor man simpelthen tænker, hvem har tegnet på dig med en eller anden brun eyeliner? Det ser da mærkeligt ud. Og de her sorte hår er en del af det også. Der er nogle forskellige teorier om, at man i sådan et evolutionært perspektiv har haft det her behov for at blive anderledes pelset, når man skulle have en amning op at køre, og man skulle tage vare på et lille barn. Man kan også sige i dag, det her med at få mørkebrune brystvorter, at det er jo rigtig smart, for når barnet lige er født, så ser det kun i sort og hvid. Okay. Så hvis det skal finde vej hen til brystet, og det kan rigtig mange babyer gøre selv, hvis man bare lader dem være, så vil de bevæge sig stille og roligt hen over ens overkrop hen og finde brystvorten med munden. Og den er nemmere at se, når den er meget mørkere end ens hudfarve ved siden af på resten af brystet. Så man kan sige, ja, der er nogle fordele i det, og det er sandsynligvis hormonelt betinget. Det betyder også, at for mange, så vil det være sådan, at når graviditetshormonerne forsvinder fra kroppen, når man ikke er gravid længere, så falmer det lidt. Men de fleste har stadig skyggen af den mørke streg, brystvorterne er stadigvæk mørkere, og der er
kommet lidt flere genstridige hår, og der kommer lidt flere fregner, steder man ikke lige havde regnet med. Så en lille bedring kan du måske godt håbe på, men det bliver aldrig helt som det var før. Nej, og det er det jo heller ikke. En krop, der har født, er jo ikke den samme, som det var før. Ja. Graviditeten, den tærer på en. Hormonerne gør, at brysterne bliver større, og de bliver også lidt mere spændstige, men de bliver så også lidt mere slatne, uanset om man ammer eller ej. Ja. Og der er en hormonpåvirkning, som man bare ikke kan komme ud over, og hvor man må tænke, okay, det her er min morkrop. Netop, og min fantastiske den morkrop. Den er, som, ja, som den nu er, med strækmærker, ja, som man også kalder tierstriber. Og det, ja, der er de små sorte hår, dem kan man fange med pincetten. Ja, det er præcis. Tak, Stine. Nu går vi videre til det næste spørgsmål, og det er fra en bruger, der ønsker at være anonym, og hun har skrevet til os på vores supportmail. Hun skriver, hej Maja og Stine. Som ung kommende førstegangsmor går jeg og tænker rigtig meget over det med amningen. Hun har i alt 5 veninder, der har børn, hvor kun én af dem har lykkedes at amme sin baby. Ved den ene har babyen ikke kunne tage brystet, den anden havde ikke lyst, og den tredje veninden gav op. Og den fjerde havde ikke nok mælk, men hun prøvede og kæmpede en brav kamp, men det gik så i vasken alligevel. Vores bruger siger så, at hun rigtig gerne vil have dit bedste råd til at få en god amning ud af ammeforløbet. Og hun vil meget gerne undgå at blive en del af den dårlige statistik, der ender med at kaste håndklæde i ringen. Jamen, mit allerbedste råd, det er, at man tænker, jeg skal amme. Det kommer til at kræve noget energi at få det startet. Der er mange, der går og forbereder sig til fødslen og tænker, jeg skal have noget fødselsforberedelse, jeg skal være klar på fødslen, men så snart baby er ude, så bliver det helt nemt. Ja. Og det gør det for nogen. Der er nogen, der har en baby, der bare hapser på brystet med korrekt teknik, og alt glider fuldstændig glat og smukt, og alt er godt. Men der er rigtig, rigtig mange, som ville have haft rigtig meget gavn af at vælge noget fødselsforberedelse, hvor der også er ammeforberedelse. Mm. Det er der for eksempel altid, når jeg holder fødselsforberedelse, de kurser, jeg holder i København, der er der rigtig meget ammeforberedelse. Og det er simpelthen fordi, jeg ved, det er så sindssygt vigtigt, at man har den rette forventning til, hvor meget skal man amme. Mm. Det er for eksempel en rigtig god tommelfingerregel, at i den første uge af babys liv, hvis ikke man synes, man ammer hele tiden, så ammer man ikke nok. Så bare det at skulle tænke, at alle ens barselsgæster, de kommer vælten ind, mens man ammer, og man har måske lidt blufærdighed, man pakker sine bryster væk, så pludselig har man fået ammet for lidt, og så bliver ens mælkeproduktion for lav, ens baby taber sig. Men så er der også noget andet, der er rigtig vigtigt, som handler om barnets motorik, barnets teknik med munden, og hvordan barnets tunge bevæger sig. Mm. Og det er faktisk sådan, når man lægger barnet til brystet, der kan selvfølgelig godt være ubehag forbundet med, at der kommer vakuum, men hvis man har smerter, så er der noget i barnets teknik, der er forkert. Nogle babyer er simpelthen forkert skabt inde i munden. De har måske et stramt læbebånd eller et stramt tungebånd, som gør, at man ikke kan malke brystet på den rigtige måde med den rigtige teknik, og det giver simpelthen sår og revner og smerter, som gør, at man har lyst til at kaste håndklædet i ringen. Ja. For at opleve, at det bløder fra ens bryster, når man ammer, det er bare overhovedet ikke hyggeligt. Det er det ikke. Så hvis det gør ondt, når barnet har fat, så skal man simpelthen tage sin lillefinger ind i siden af barnets mund, så slipper vakuum, og så kan man løfte baby af. Hvis man bare prøver at hive baby af, når den har fat, så det skal man lade. Nej, det er ikke så rart. Og så skal man have baby til at få fat på ens brystvorte igen og igen og igen. Baby er en ren amatør. Har aldrig før prøvet at skulle amme. Så det er okay, at man har en lille søn eller en lille datter, der ikke bare lige fatter det. Ja. Men der må man være den voksne, selvom man også selv er amatør, der aldrig har prøvet. Og hjælpe baby af og på igen. Mm. Og af og på igen. Og man kan få rigtig meget gavn af ammeforberedelse som en del af sin fødselsforberedelse. Og så er man de fleste førstegangsfødende på en barselsgang, hvor der er nogle kompetente jordmødre eller sygeplejersker, som kan rådgive og vejlede en. Så kald på dem, hiv i snoren, træk dem i ærmet, få dem til at kigge med. Spørg, spørg, spørg. Og når man kommer hjem, så er der en sundhedsplejerske fra kommunen, som har åbent på hverdag i dagtiden. Så er der også nogen som mig og andre private jordmødre og ammerådgivere, som kommer hjem i ens eget hjem og hjælper en, kigger ind over skulderen. Og mit
allerbedste råd er måske i virkeligheden, bede om hjælp, før det er for sent. For når ens brystvorter bløder, og man græder bare ved tanken om at skulle amme, så er det rigtig, rigtig, rigtig svært at forvente skuden og få amningen til at blive god. Ja. Så hvis man kan mærke, at det gør ondt, og man kan simpelthen ikke fange en teknik, hvor baby ligger til, hvor det føles godt, så få hjælp på det tidspunkt, i stedet for først, når du græder. Og det er i virkeligheden et rigtig godt råd til partnerne derude. Ja, sørg for at hive fat i, trække den røde snor på barselsgangen, kald nu hjælp, ring til sundhedsplejersken en ekstra gang, book et besøg fra mig eller en anden ammevejleder, sådan så vi kan få gang i det på en god måde, i stedet for først at skulle reparere på løsningen, når skaden er rigtig, rigtig stor. Præcis, ja. Rigtig godt råd, Stine. Og så krydser vi fingre for, at det selvfølgelig bare kører med din amning. Ja, og ellers så ringer du. Ja. Held og lykke med det. Ja. Det var alt for i dag, og Stina vil gerne sige dig stort tak for at være med og svare meget kompetent og empatisk som altid på spørgsmålene for vores brugere. Mm. Hvis du har et spørgsmål, du vil stille til Stine, så er du meget velkommen til at skrive til os, og det kan du gøre på support@min-mave.dk. Du kan skrive til os i en privat besked på Facebook eller Instagram. Eller så er der en spørg jordmoren tråd inde på minmave.dk, som vi altid lige opdaterer et par dage inden, at Stine og jeg mødes. Igen, tusind tak for jeres spørgsmål, og tak for dig, Stine. Ha' det godt derude. Hej. Hej.